Jamen, vi kommer stærkt fra start. Kommer foran, som vi havde planlagt. Ja, og så har vi også med lidt held har vi chancer til 2 og 3-0. Det går så lidt den anden vej, de får udlignet. Så vi går lidt skuffet til pausen. Kommer så ud til anden halvleg og får en losing uden lige. Kommer bagud, men så synes jeg, vi viser fantastisk moral og får sat 2 ind, og det er nok til 3 point i dag, som er hamrende vigtigt. Hvad betyder det for holdets moral at få 3 point endelig? Det betyder alt. Altså, vi rykker lidt i tabellen, og vi får vores første sejr. Og at det bliver gjort på den her måde, hvor vi er bagud, det er bare altså, det er fantastisk, og det giver et kæmpe selvtillidsboost. Jeg synes, holdet gør det fantastisk. Det er en holdpræcision, det her. Og jeg er rigtig glad på holdets vegne og min egen vej. Hvad er forskellen på i dag og på i fredags? Ja, det må være kynisme. Vi laver flere mål i dag end modstanderen, og det er så, man får 3 point. Og det har vi længes meget efter.